Hej alle sammen og velkommen tilbage til min kanal. I dag der skal jeg lave en pakkeåbning. Det er 4 dage siden, at jeg har lavet en video. Så det skal selvfølgelig gøres i dag. I dag der kan I selvfølgelig se, at det skal blive en pakkeåbning. Jeg fik en inform lige før, som jeg havde i forvejen, så det var rimelig nederen. Men lad os bare komme i gang. Okay, den første, det er en nosepack. Og jeg skal nok blive måske lidt bedre til at redigere. Og der er kommet en ny opdatering, kan I se? Nu kan man få mønter deroppe, og så står der, hvor mange... Nej, deroppe står der, hvor mange mønter man kan få, og herover der står der, hvor mange spillere man har. Lige her, eller sådan noget. Og hernede kan man kviksælge der. Og sådan noget. Altså, jeg har haft over 2000 mønter, men jeg skal bare ikke nu. Og jeg har lavet rimelig mange squad builders. Men man kan gå her ind under. For eksempel den der nederste, det kan kun være nogle guld. Det der oppe, det er et special pack med blå. Den der sorte, det er en infrompakke. Men ja, lad os komme videre til pakkerne, som er en 2-pack. Jeg er sygt glad for de 19 abonnenter. Hvis vi kan ramme 20 abonnenter, kommer der en special ud, hvor jeg spiser en chili måske, jeg ved det ikke. Og i morgen der er der fastelavn. Det eller det tror jeg. Det har jeg i hvert fald fået at vide. Jeg skal i hvert fald have fastelavnsfest. Nej mor, jeg har i forvejen. Fastelavnsfest over på min skole. Navas. Og jeg er bare sygt bange for at spise chili. Jeg mener bare, det vil jeg aldrig nogensinde spise. Men sådan er det. Burde komme en Wii-video ud i dag. Det gør der ikke. Det er faktisk noget tid siden, jeg har lavet en Wii-video. Men sådan er det. Det kan være næste gang, jeg kommer op til min mormor, der kommer en Wii-video. Måske kommer der en i morgen. Kun måske, siger jeg. Hvis jeg har tid, inden jeg skal hjem til min mor. Og der kommer nogle... Der er en ting, jeg... Imellem... Der er 95% sikker på, at jeg laver en FIFA Footdraft turnering i morgen, hvis jeg kan få det, jeg filmer med. What? Der! Heck! Og what? Jeg har faktisk fået 2 orange i dag. Hvad? What? Okay, hagepack. Den fortjener lige en chance. Så. Nada. Okay, jeg lukker øjnene. 3, 2, 1, nu. Okay, I kunne ikke se det særlig godt. Nå, det er nummer. Kigger ikke. Nu. Og Saul. Ja, kviksel egentlig. Okay, for jeg gør lige noget. Hver gang jeg får noget godt, så filmer jeg igen. Og når jeg sådan får noget, som ikke er særlig godt, så venter jeg på grund af, at vi er oppe på 175.000 mønter. På grund af, så vil jeg købe en specialpakke og en informpakke. Så jeg får faktisk noget godt i den her. Men ja, jeg klipper lige den videoen. Okay, jeg fik faktisk en ny, ham her. Jeg kviksælgte ham der, den nye, ved et uheld. Jeg fik Bale, men jeg havde ham i forvejen. Jeg har snart fået råd. Og så har jeg ingen mønter tilbage. Så fik jeg råd. Vi går ind og køber en
75k pakke. Nå, den åbner sig selv. Haha, den form. Han er ikke ny. Desværre. Men. Fucking sygt. 100k pakke. 100k pakke. Så er det 100k pakken. Bliver nose pack. Inform. Hummus. Jeg fik ham forgårs, tror jeg det var. Legend. Jeg skal lige se, at jeg fik, mand. Nej, hvor sygt. Det er da, hvis jeg kviksælger det. Jeg kan jo ikke bruge dem. Jeg fik mange måneder for det. Seriøst, jeg kviksælger det. Når jeg får rød igen, køber jeg en 25k pakke, og så er det færdigt. Men indtil videre, så kan vi da lige filme. Og fra nu af, der hvis jeg får en bronzespiller, så filmer jeg ikke. Klar. Okay, videre til en pakke mere. Yikes. Det blev vel okay nok. Okay, jeg får en til. Ikke særlig godt. Jeg mangler 6.000 mere, så er jeg råd. Er I klar? What? Hvad sker der? Oh my god. Okay, no spec. Pakken, den giver mig også held. Okay, mundpack. Tungepack. Neo. Griffmann. Når jeg slettede den her pakke, så er jeg nok. Nå, hvor jeg slettede lige den der. Nej. Jeg har råd, men jeg tjekker lige, om jeg slettede Griffmann. Griffmann. Der er en grund til, at man virkelig skal holde øje. Nej. Hvad laver jeg? Nej. No! Yes, man! Okay. Lige sådan her. Ind under store. Jeg er klar til en 25k pakke. Jeg har mistet mange. Nej mig igen. Det her var en... Er I klar? Jeg er kviksel, der fik 2.000 mindre. Ja. Men jeg håber som sagt, I nåede den her video. Der fik jeg hits. Hvis I gjorde, så smid et like. Abonner. Eller ja, abonner og like og tjek beskrivelsen ud. Og bare fortsæt god aften. Og ses i morgen, når der kommer endnu en video ud. Ses. Hej.